Godmorgen og velkommen til bane 37. Det er en af de allersværeste baner, jeg umiddelbart kender til. Vi vil altid gerne sørge for at hurtigst muligt at få de kanoner hernede bagved taget ud af spillet. Og samtidig med holde så mange som muligt overhovedet i live fra start af. Simpelthen så vi kan rent faktisk overleve runde 2. Og det ser faktisk ud til, at vi kommer til at have en anstændig chance denne gang i næste runde. Det er tit og ofte den største udfordring at kunne klare runde 2. Men jeg tror faktisk, vi har så mange let infanteri, der overlevede, at vi kommer til at have den anstændige chance, vi gerne vil have for at komme igennem. Lad os se, om ikke det lykkes. Den sidste kanonrøde og den sidste infanterist. Sådan kan man i hvert fald komme igennem. Det var fjerde forsøg denne gang. Tak fordi I så med.